sig stille og roligt rundt. Så må de lige der også ind med trailer og sådan noget bagved, så den er ikke travlt. Når du kommer hen, hvor det går lige ud her, ja, bare tag den lidt langsommere rundt, Lidt langsommere endnu, hvis du gør det. Ja, det går nok ikke meget. Men du, når du vil, så trykker du bare speederen helt ned. Fuck shit, man! Den vil gerne fremad. Ja, det skal jeg sige, men jeg er godt nok lov for. Ja.